Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbas og min kanal. Velkommen til. Jeg har opdateret mit Da Resolve-program. Det er nok det fjolleste, jeg nogensinde har gjort. Fordi de... ja, det ved jeg ikke, om det er. Og det er så lidt alligevel. Fordi jeg kan mærke, at det går hurtigere. Men det går det så ikke helt alligevel. Fordi den fortæller mig, at den ikke bruger min, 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 min grafikkorts på den rigtige måde. Så, det er faktisk lidt en puls så jeg begyndte at kigge mig efter om efter en ny computer. Og det vil sige så ikke en brugt en, en decideret ny en, hvor man tager delene, finder de individuelle dele, som man ved kan bruges af programmet ved en masse, dels masse research. Det har jeg haft gang i lige for tiden, og simpelthen kommet frem til, at det er nok den nemmeste, bedste og billigste løsning, det er, at jeg laver skidtet selv. Så det her, det bliver faktisk en video, hvor jeg går ind og finder ud af de dele, som om de er på lager, fordi han over tid, her på de sidste to år, eller sådan eller anden, har, har der været rigtig meget snak om, at de ikke har delende på lager. Og når de ikke har delende på lager, så er det svært at bestille dem hjem, og det er rent logik for Men det er fordi udbud og efterspørgsel har været for store. Der har været noget med miner, som har gået ind i det her bitcoin, og har simpelthen minet for, for, for at få penge hjem. Et kort kan give dig omkring 5 dollars, så kan to kort give dig 10 dollars på en dag. Jamen, hvad, kan, hvad, kan, hvad, kan, en delingsmasse kort så give mig, og hvor mange har jeg råd til? Og så, så man valgt at så stille en masse grafikkort op, som bare står og producerer penge, og på den måde så udspørger, eller efterspørgselen efterspørgsel, efter. Den der, man spørger efter noget, den er blevet større. Okay, godt cool, så. Så det er det på plads. Og samtidig har jeg haft en masse gamer, der er gået hjemme på grund af corona, og de vil gerne opdatere deres computer, og andre folk vil også gerne spille. Så på den måde, så er der forsvundet en masse dele ud fra markedet i dag, og der er ikke nogen, der har været på arbejde til at lave de her dele her, på grund af corona stadigvæk. Så på den måde, så er vi ude i en situation, hvor der simpelthen har været nul varer ude på lærerne, ude i butikkerne, men nu er tingene begyndt at vende rundt. Så selv priserne er gået fra at være tårnhøje til at så småt begynder at falde igen. Og vi faktisk kan være sådan der, hvor vi siger, at nu kan vi faktisk godt få råd til en PC. Så det er faktisk en helt rigtig tid lige nu at investere i en PC, eventuelt lave den selv, op opgraderinger og så videre af RAM og så videre, for alt falder så småt i pris. Jeg sad og kiggede på et grafikkort her for en måned siden, der tror jeg, den kostede 10 og lige nu der er den nede på omkring 6. Det kommer selvfølgelig også an på, hvad grafikkort der man kigger på. RTX 3090 kan du få til omkring 16.000. Ja, tror jeg nok, det var. Og på et tidspunkt så jeg den til 24.000. Ja. Så der er jo sket noget i prisforandringerne derude, og jeg vil ved med, at det stadigvæk går stille og roligt ned, at jo mere du kan vente, jo bedre. Men jeg kan ikke vente længere. Fordi jeg vil gerne... Nu har jeg købt en ny kamera, jeg vil gerne have, at det kamera, at jeg ligesom kan begynde at bruge det, benytte mig af det og filme med det, fordi det skulle have så god en kvalitet, så det, det går helt ondt. Og det kræver så også en computer, der kan trække skidtet. Og indtil videre, så har min nuværende computer ikke været i stand til at gøre det. Så det er lidt noget øf. Dermed, jeg er nødt til at kigge efter noget nyt. Jeg har planer om at gå ind på de forskellige hjemmesider. Det kan også være, at det her det bliver en separat video, der simpelthen fortæller mig, hvad den næste video den kommer til at handle om. <laughs> så de deler den op i to, øh, for ikke at, ligesom at dræne dig fuldstændig for energi. Pointen her det er sådan set, at jeg vil ind på Price Runner, jeg vil ind på øh, Computersal, Komplet og en mere. Og så tror jeg også, at jeg vil gå ind på EDB Priser. Og så vil jeg simpelthen tage, fordi der er nogle videoer, det skal jeg nok også lige huske at sige her. Men så vil jeg tage de anbefalinger, jeg har fået, og putte ind i samtlige søgemaskiner, og så se, hvad de kommer op med af de forskellige priser, og så ud fra det, tage det billigste af den samme vare. Det er simpelthen det, jeg vil. Det er en form for besparelsesvideo, det her, må jeg, må jeg, må jeg nok tilstå. At vi er jo nået ud i noget rod, og samtidig så, ja. Men... Jeg har siddet og, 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 lavet en masse research, og efter, i, i, og under den her research, der har jeg fundet en, der hedder Math, Matt, m Matt, jeg tror, han hedder Johnson, Matt Johnson. Det er også lige meget, han har en kanal, og den kan jeg lige smide et link til ned i beskrivelsen, altså gar til den video, som jeg er falden over. John, han fandt først, eller Matt, han fandt først de her forskellige komponenter, man skal bruge i computeren. Så kommer ham her, her, og så siger han, det er ikke en video eller noget som helst. Han forsøger sådan set bare at hjælpe dig, som står og mangler den her computer. Og der går han så ind og specificerer nogle af de her ting, og ændrer nogle af de her ting, og bytter nogle af de her ting, fordi det faktisk gør dig bedre og gøre dig mere gavn i sidste ende. Og det er simpelthen den video, jeg har valgt at gå med, og så simpelthen trække de informationer ud af den video, som jeg har brug for, og så putte dem ind i de der forskellige søgemaskiner, og dermed få en rigtig, rigtig god computer ud af det. Jeg håber på, at jeg kan lande på de 10.000. Det er meget højt sat det ved jeg godt, men jeg er faktisk bange for, at jeg kommer over det beløb. Men jeg skal have noget, der kan trække det her, det bliver jeg nødt til. Og hvis jeg ikke kan få det, så bliver det noget G værk og så kan jeg lige så godt lade være med at, at skifte kamera, og så skal jeg sælge det igen, og det har jeg ikke heller ikke lyst til, fordi det er faktisk... Det, er faktisk, det er faktisk uden, at, uden at gøre for mig det her, så tror jeg, det er mit drømmekamera, fordi det kan så mange ting. Lige præcis det kamera, jeg har kigget på i halvanden øh, år, tror jeg, vi er oppe på nu. Og så fik jeg det, og så var jeg en glad dreng, og så var det bare fedt, og så gik jeg ud og optog med det, kom hjem, og så fandt jeg ud af, at den video kunne jeg ikke bruge. Nå, kvaliteten er simpelthen for høj, til, at min computer kan køre med det. Ærligt. Så jeg er nødt til at gøre noget. Og det er simpelthen det, jeg gør nu. Jeg hopper direkte over i computeren, og det her det er så øh, næste video, så er en forsættelse af den her. Så, så ja, yes. Der, der ryger nogle ting af sagde i beskrivelsen på den video, den næste video, øh, som har de informationer, som jeg benytter mig af. Ikke også? Ikke også? Jo. Ja, godt. God fornøjelse med det, og på bøj, og nuud.